Det bliver jo et enestående feltår i år. Velkommen til DDR derude, som i dag skal handle om den her telefon, som jeg faktisk filmer med. Fordi på den telefon ligger der nu en app, der hedder Naturbasen version 2.0. Og den er eddermame smart. Fordi når jeg nu går her og kigger op på på Mols Laboratoriets gamle stråtag. Ja, det er jo ikke nemt. Så der er jo liv derop. Liv, som jeg ikke ved en bønne om, for at sige det mildt. Lav og mosser. Der er der godt nok ligesom hul i min opdragelse. Men det kan vi snart få gjort noget ved, fordi nu får jeg hjælp af Naturbase-appen. Hele Naturbase-appen, eller i hvert fald den her del af det, handler om, at jeg står ude i naturen med noget, jeg ikke ved, hvad er. Og derfor spørger jeg selvfølgelig, hvad er det? Det er det, jeg klikker på. Og så kommer der så et skærmbillede op, hvor der står, tag et nyt billede af det, du nu ikke ved, hvad er. Og det gør jeg så. Det kan være en sommerfugl, det kan være en plante, eller det kan være en mos op på taget, som det er her. Eller en åndssvag mos. Jeg aner intet om mosser. Og så fortæller jeg lige, at det er oppe på Molslab Stråtag. De præcise koordinater og alt det der registrerer af dem selv. Og så sender jeg det ind, og så behøver jeg sådan set ikke tænke mere på det her, før jeg får svar. Nu tænker jeg jo nok, ja, men vi hører jo hele tiden om natur-apps og alt muligt. Ja, hvad kan vi se? Hvor kan vi finde træ ude i naturen? Prøv at høre. Med den her app, der får man svar på, hvordan man finder ude i naturen. En hver dansker, uanset om vedkommende ved noget om natur på forhånd, kan simpelthen bare tage et billede. Det bliver uploadet helt automatisk. Og så får man svar på sin telefon. Du har taget et billede af en cikoria, en blåhat, en blåhat jordbi, tre slangsvaner, en stor flagspætte. Hold nu kæft, hvor er det smart. Det bliver en fed sommer. Ja, det bliver også et fedt forår og et fedt efterår. Det kan næsten ikke gå galt. Og inde på Fugl og Natur, på Naturbasen ID's hjemmeside, der sidder der en masse enormt rare og meget, meget dygtige mennesker, som faktisk kan hjælpe til med rigtig mange ting. Og når de så ser et billede, der bliver uploadet, som de faktisk har sat navn på, jamen så tagger de lige billedet med, hvad den nu forestiller. Så får man svar på sin telefon. Nogle gange får man så også svaret, at prøv at høre det her billede, det er simpelthen for dårligt, du skal holde øje med det her, før vi kan sige præcist, hvad det er. Men min mos, nu gjorde jeg mig jo også umage, min mos, den kunne sagtens bestemmes. Det var rød horntand. Tænk, nu er jeg blevet klogere på mosser, som jeg ikke anede en bønne om før. Og de her data, de indgår nu i den store database på Fugl og Natur og kan bruges i al eftertid. Hvor er det smart. Og tænk, hvor smart det er at være gymnasielærer. Nu kan man bare give eleverne appen, og så kan de ellers selv prøve at finde ud af, hvad det er, de finder ude i naturen. Og læreren kan drikke kaffe imens.